Det her er Snestorm. Det er en julekalender på 24 afsnit, skrevet af Martha Skov. Og det her det er 4. december. Der var noget kaldet græskartærte til morgenmad, men det var ikke lige Majas stil. Allion så ud til at nyde det stort. Maja var ikke sikker på, om hun skulle sige noget om det natten inden. Havde det bare været en drøm? En kuldegysning løb igennem hende. Nej, hun kunne da ikke have forestillet sig det kolde blik. Hvorfor skulle hun så have forestillet sig det? Majas tanker kværnede så hårdt, at hun fik hovedpine. Hun besluttede at droppe det. Det havde sikkert bare været en drøm. Allion, spurgte Maja, og Allion så på hende. Hvordan mødtes vi første gang? Allion tænkte sig om et øjeblik. Det var et godt spørgsmål. Jeg tror, det var for 7 år siden. 9 år. Vi mødtes i skoven, da jeg var ude og lede efter blade til min mor. Jeg kan ikke huske, hvad det var, hun skulle bruge dem til, men så stødte jeg på dig. Maja lyttede fortryllet med, imens Allion fortalte om, hvordan de havde mødt. Åbenbart havde Maja været ude at gå en tur, hvor faldet et hul, nogle drenge havde gravet. Allion havde reddet hende, og de havde været venner siden. Maja nikkede. Men der var bare et eller andet over Allion, som Maja ikke helt kunne placere. Det var som om, hun ikke kunne placere Allion nogen steder. Hvordan fandt du mig? Altså lige nu, det sidste jeg husker er en grotte, sagde Maja med en panderynken. Allion bed sig i læben. Han sad på gulvet og sorterede frø i kurvene. Jeg var ude og gå en tur. Jeg kom forbi en grotte og fandt dig. Du ved ikke, hvor glad jeg blev for at se dig. Jeg troede, du var død. Jeg tog dig med herhjem og lagde dig i sengen, så forklarede han, og Maja nikkede. Men hvorfor troede du, at jeg var død? Spurgte Maja forvirret. Allion så lidt på hende. Nej, det vil du ikke kunne tåle at høre, sagde han med en hovedrysten. Maja skubbede nogle af bladene til side og stillede sig op. Hun vandrede vildløst rundt i rummet. Hendes hvideblå nederdel svingede om hendes ankler, og de bare tager efterlod fodspor i græsset, der voksede op. Du bliver nødt til at fortælle mig det, sagde Maja til sidst, og satte sig ned foran Allion, der stivnede midt i en bevægelse. Så sukkede han. Det skete for nogle dage siden. Du havde besluttet dig, at du ville ud og klatre på klipper, lige ved et af de mest voldsomme vandløb. Jeg prøvede at tale dig fra det, men du ville ikke høre. Jeg stod og så dig klatre, og pludselig mistede du fodfæste. Du fandt i vandet og forsvandt med strømmen, inden jeg fik set mig om. Jeg løb til min mor efter hjælp, men da hjælpen kom, var du allerede skyllet væk, fortalte han. De snakkede om, hvad der var sket, efter at hun var skyllet op på bredden. Men Maja kunne ikke huske andet end sne og kulde. Allion forsikrede hende om, at det nok ville gå og komme nogle varme kastanjer og 2 kopper te. Men Allion, begyndte Maja. Hvordan kan du varme ting? Her er ikke nogen ovn, og her, hvordan er her så varmt? Allion smilede hemmelighedsfuldt. Jeg er efterårshjælper. Der er en hjælper for hver årstid, og der er en masse frynsegoder. Det er altså også et livsarbejde, men det er stadig meget populært. Jeg blev efterårshjælper her i foråret, da den gamle gik bort, og dronningen holdt en test. Som du kan se, fik jeg det, sagde han stolt. Varme er noget, hver hjælper lærer. Dronningen hende selv lærte mig det. Jeg har arbejdet hele foråret på at lære, hvordan jeg kan finde alle efterårets frø, de rigtige skyer og alle farverne. Allion så ud, som om han kunne fortsætte i en evighed, men når Maja afbrød ham. Men hvem er den dronning, du snakker om? Spørgsmålet fik Allion til at stivne. Da han talte igen, var hans stemme lille og skrøbelig. Men Maja, har du også glemt hende? Det lille spørgsmål gav Maja kuldegysninger ned ad ryggraden, og hun følte, at hun skulle vide det, men hendes hoved gjorde så ondt. For pinen nikkede hun. Allion ruskede op i sit korte brune hår, så det hoppede alle steder hen. Alle årstiderne har den samme chef, dronningen. Alle, der har problemer, kommer til hende. Hun sørger for, at alle træerne får deres midler, og at alle hjælpere får deres ting. Selv os hjælpere skal passe et træ, han fnøs. Jeg var så heldig, at mit træ er lige i nærheden af efterårshjælperens hytte. Maja så forvirret på ham. Hans øjenbryn sprang op i panden og forklarede, at hver skovånd havde træ. At det var en slags hus, og det var deres opgave at passe det. Andre ånder passede deres træ, men også madforsyningen. De snakkede videre uden at opdage tiden, og pludselig gik solen ned. Maja nægtede at tage Allions seng igen, da hun jo havde det fint. Allion argumenterede ikke så voldsomt, virkede nærmest lettet, og lidt senere lå Maja på nogle tæpper på gulvet. Hendes tanker gik ring om det, Allion havde sagt tidligere. Alle skovånder havde træ. Selv hjælper. Håbet blæste i hende som en blid snestorm. Hun kunne ikke lade være med at smile. I morgen ville hun finde sit træ. Det var så 4. december. Der vil komme 20 kapitler mere. Der vil komme et hver dag. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på martha.skov.dk.